Jeg kommer nu med en ny roman, der hedder Forræderens børn. Der bringer jeg to personer, som jeg har brugt før i spil. Det er russeren Thor og hans halvsøster, danskeren Leila. Og de bliver involveret, fordi der finder et giftmord sted på Ringkøbing Fjord. En russer og hans datter bliver forgivet. Og af hvem? Ja, det prøver Leila og Thor at finde ud af. Det finder du af i Danmark, hvor starten af romanen og en stor del af romanen foregår. Og så senere på en længere rejse ned gennem Europa til Italien og frem til det endelige opgør, der finder sted i Volgograd i Rusland, det tidligere Stalingrad.